Godt. Tak. Nu skal jeg så lige finde ud af det her med, om jeg får lov at dele Ja, en PowerPoint. Det er altid så spændende, om det virker. ja, jeg kan se noget. Jeg se noget, og så er det, jeg skal prøve at lave sådan her. Ja, Ser det rigtigt ud? Ja, men så vil jeg sige tak for invitationen, for at få lov at være med for det her fine arrangement. Og ja, som Christina lige har sagt, så vil jeg bare jeg vil lige fortælle lidt baggrund om noget af den bog, jeg har været med til at skrive, og noget af det forskning, nogle af os har lavet for nogle år siden omkring antropologiens praksis. Og ja, så været med til at have diskussionen med jer bagefter, efter de andre oplægsholdere. Nu håber jeg ikke, der er for mange af jer, der har været her de sidste par år, som jeg faktisk har brugt den også i undervisning, så det bliver alt for meget en gentagelse, men jeg vil prøve ganske kort at sige, hvad nogle af pointerne er i den bog, som jeg fik skrevet og redigeret her sammen med Steffen Jynke, min tidligere kollega, som jo desværre er stukket af til Sverige nu. Men baggrunden for, at vi havde det her projekt om antropologiens praksis, det var jo, at vi på instituttet kiggede både med undren og beundring på, at det antropologiske arbejdsmarked, som vores kandidater og master har fået skabt igennem årene, og havde en række spørgsmål også selv om, hvordan det egentlig lykkedes dem at omsætte antropologien ud på arbejdsmarkedet i en bred vifte af opgaver uden for den akademiske verden. Og som I måske ved, nogle af os, som har forsøgt at spørge, så bliver vi jo nogle gange sådan, ja, lidt svar skyldige i forhold til, når I spørger, om hvilken slags job kan man så få bagefter, når man tager en master i sundhedsantropologi. Jeg kan se, at jeg ikke kan se klokken her, så jeg prøver lige at sætte noget tid, ellers må du råbe op, Christina, hvis jeg pludselig har brugt mere end mine 10 minutter, ikke? Øhm, hvad hedder det? Nogle gange bliver vi måske lidt svar skyldige, når I spørger, hvad man kan få af job, så nogle gange ved I jo egentlig mere om det arbejdsmarked, I skal ud til bagefter, men det, som vi kan være med til at sige noget om med udgangspunkt i et projekt som det her, det er det her om, hvordan folk faktisk lykkes folk at omsætte antropologien i meget forskellige arbejdsopgaver. Vi ved jo, at der er mange, der havner i stillinger, hvor de måske får mere ledelsesansvar, måske udviklingsansvar, med til noget kvalitetsudvikling, implementering af ting, inddragelsesopgaver af forskellige slags, som det er borgere, patienter, pårørende eller forskellige former for partnerskaber. Der er også nogen, der havner i uddannelse og forskning osv. Men som sagt, så ved I nogle gange sikkert mere om det. Viften er bred, og det ændrer sig hele tiden. Men det, som vi kan prøve at sige noget om, det er, hvad vi ser som værende den antropologiske betoning af det, folk så fortæller om bagefter, at de er med til at gøre. Og bogen kom i 21, og interviewene er jo lavet i nogle år inden, og der sker alt muligt med rigtig meget med antropologien og med arbejdsmarkedet, så det er rigtig dejligt, at hvis der kommer nogle arrangementer som det her en gang imellem, hvor vi ligesom kan fortsætte diskussionen om, hvordan de her ting udvikler sig. Min overordnede pointe nu her i mit korte oplæg, det er nok, at for mange af jeres vedkommende, så bruger I det meget mere, end I tror. Der er mange, der siger, jeg har jo ikke fået lov til at have nogle antropologiske projekter, siden jeg blev færdig. Jeg bruger ikke min antropologi så meget. Når man så kommer til at tale om det, så kommer man i tanker om, at det alligevel ligesom er noget, der man altid har med sig. At det er et blik på verden, man har fået med sig, som er til stede i den måde, man går til arbejdsopgaver på, den måde, man tænker problemstillinger, rejser spørgsmål, man interagerer med sine medarbejdere, med andre mennesker. Noget af det, der var mange, der formulerede det som, når man startede med at spørge, det var, jeg er jo altid på feltarbejde nu. Men så er spørgsmålet så, hvad ligger der i det? Hvad vil det sige, at man oplever altid at være på feltarbejde? At man er på feltarbejde, når man er til personalemøde, eller på stuegang, eller har ledelsesansvar? Hvad er det, folk opsummerer som at være på feltarbejde altid? Og det er den diskussion, vi så eller det vi prøver at udfolde i bogen. Og der er en række portrætter i bogen, hvor to af dem er sundhedsantropologer. Den handler jo ikke kun om sundhedsantropologi, den handler om alle former for antropologi og alle slags antropologer. Men jeg vil også mene, at det er en diskussion, der går på tværs af, hvad antropologer kan finde på i mange forskellige sammenhænge. Der er ikke markant forskel på, om man er sundhedsantropolog i den her sammenhæng. Det er noget med, altså sundhedsantropologer, altså dem, der bruger denne her kunde, de her kompetencer i organisationer, der arbejder med sundhed i sundhedssystemet eller andet sted.
Men jeg vil så alligevel sige, og det tror jeg også, der er andre, der har hørt mig sige før, at MSR'erne har jo været enormt centrale i forhold til udviklingen af det her forskningsprojekt, og den måde, vi har tænkt det på, fordi MSR'er har jeg oplevet tit, er jo bedre end de antropologer med meget længere antropologiuddannelser, som kun har en antropologiuddannelse, har været bedre til ligesom at sætte ord på, hvad er det supplement, man får, hvad er det bidrag, som sådan noget som en master i antropologi kan give til, at man allerede kommer med en anden faglig baggrund. Så MSA har spillet en stor rolle i udviklingen af vores forståelse af, hvad det er, vi får bragt videre til folk. Øhm, og et forsøg, vi forsøger at opsummere, hvis jeg skal forsøge at opsummere, hvad vi siger om den her antropologiske betoning i bogen, så kalder vi det et konglomerat af praksis på positioner. Der skulle have stået positioner, åbenhed og mennesker. På den ene side, så er det jo, altså det er jo en akademisk uddannelse, og det handler jo delvist om at få nogle generelle akademiske kompetencer, som kan opsummeres også på mange måder, med noget med at kunne overskue komplekse processer og et stort materiale og noget skriftlighed Øhm, der er mange af de ting, man også kan få med sig med andre akademiske uddannelser, men vi kan måske godt tale om alligevel, at der er det her, vi så kan kalde en særlig antropologisk betoning af den måde, vi lærer folk at tænke kritisk og akademisk på. Og den ene ting, som ofte kom frem i de her diskussioner, er, hvis vi starter med praksis, og hvad ligger der i det? Nu skal jeg lige sige, når jeg bruger de her ord, så er det jo antropologer, der taler til antropologer. Der kommer lige en slide til sidst om, at det hedder jo så nogle andre ting ude på arbejdsmarkedet, men nu er I lige antropologer, der taler sammen om antropologien. Så er noget af det, som folk fremhæver, det er at den her opmærksomhed på praksis. Altså sådan helt grundlæggende, som vi har hørt mange gange i undervisningen, der er forskel på fodboldspillet regler, og det at kunne spille fodbold, så Bourdieu kaldte det, men altså også i alle mulige arbejdssammenhænge. Der er forskel på planer, principper og retningslinjer, og så det, der rent faktisk foregår. Og der er en stor del af virkeligheden, som man kun får øje på, hvis man er til stede i det, der foregår, hvis man er til stede blandt folk, mens tingene sker. Så det er noget med at få ind på ryggraden og have øje for, hvem der siger og gør hvad til hvem, og i hvilken rækkefølge, med hvilken konsekvenser, og vende sig til at observere og kunne eksplicitere tavs viden, og hvad der foregår i praksis ved at observere. Øhm, ja. Der er lige et kort citat her fra en af portrætterne i bogen. Det er et særligt syn på verden, og der er en, der siger, starter vi med indikatorer og det organisatoriske eller med praksis? Jeg har en dyb, dyb respekt for praksis. Der er altid grunde til, at praksis udvikler sig, som den gør, og vi må prøve at forstå de grunde. Det er ikke praksis, der er pervers. Det er målene og indikatorerne, der til tider er pervers. Øhm, oh, jeg vil lige tilbage og lige sige et par ord om de tre andre også. Hvad mener vi med positioner? Det er sådan et ord, vi hele tiden smider omkring os med i antropologien, uden at der sikkert vist egentlig, tror jeg, står nogle definitioner af, hvad vi mener med det nogle steder. Men det er et eller andet med at forsøge at sige, at vi tænker i aktører, hvad er de relevante aktører, hvad er deres relationer, hvad udveksler de, hvad er der usagt mellem dem. Deres relationer bygger både på gensidighed og ulighed. Relationer er ikke kun noget med at være tæt på hinanden, det kan også være noget med, hvad der foregår af magtforhold og konflikter imellem folk. Men den forståelse af, at folk er positioneret i forhold til en problemstilling eller en opgave, at man ikke nødvendigvis skal tage arbejdspladsens eksisterende kategorier for givet. Det kan godt være, at folk er positioneret i forhold til en problemstilling på forskellige måder på tværs af de kategorier, man ellers opererer med på en arbejdsplads. Og der er et citat, som jeg ved, jeg har brugt rigtig mange gange. Der måske er nogle af jer, der har hørt, men som jeg stadig synes er meget sigende. Der var en med stor ledelsesansvar i en kommune, der sagde til mig, jamen jeg har fået rigtig meget af antropologien i forhold til at være leder. Fordi der er så meget snak om, at man skal være anerkendende leder nu om dagen, men hvordan kan man være anerkendende over for 100 personer? Det kan man ikke ved at lytte til 100 individuelle livshistorier, men måske ved at identificere og anerkende forskellige positioner. Så ja, det er sådan et ord, der kommer op hele tiden også, at have lært at tænke i positioner. Der er med hensyn til mennesker, der er rigtig mange mennesker, der vil have rigtig mange fag og områder, der vil påberåbe sig, at de har noget med mennesker at gøre. Så når det er på her, så er det også for at sige, at kan vi sætte ord på, hvad det er for et menneskesyn, antropologien prøver at bringe videre. Og det er et eller andet med sådan en forståelse af mennesket som intentionelt
ulogisk og modsætningsfyldt, som et menneske, der er indviklet i sine omgivelser, og ikke kun handler bevidst og rationelt, men handler på det, fordi vi er indviklet i vores omgivelser på de måder, vi er, og som besidder en mængde tavs viden, som man skal bruge særlige metoder til at få indsigt i. Mm. Men det er også en menneske, som man grundlæggende set kan stole på, fordi vi helt grundlæggende set tror på, at mennesker gør ting af en grund, og det er vores opgave at forstå, hvorfor de gør, som de gør. Og så endelig lige den her omkring åbenhed. Et eller andet med en tillid til, at åbenhed kan føre til indsigt, at svaret kan forventes at ligge et eller andet. Eller for først spørgsmålet i udgangspunktet kan det være, at vi starter med at sige spørgsmålet er andet, vi troede, og svaret ligger et uventet sted, et eller andet sted i konteksten. Men det med at kunne holde ud og være i sådan en åbenhed og kompleksitet og inkonsekvent. Jeg hørte mange sige, når vi interviewede dem, at der var den der med at også have afprøvet den der åbenhed i forhold til sit speciale projekt og sit feltarbejde og sin analyse af materialet. Det er, det var noget, de tit tænkte på at trække på i forhold til situationer på arbejdspladsen, hvor de følte, de skulle være forandringsparate og kunne øjebliksfacilitere og proceslede og sådan nogle ting. Sådan en oplevelse af, at man har fået opøvet at være i nogle projektprocesser, hvor man kan arbejde med den der åbenhed. Ja, så lige et sidste, eller jeg har lige et citat til den også her, som også er fra et af portrætterne i bogen, hvor der er en leder inde i Statens Løn, mener jeg det var, hun var ansat på det tidspunkt, som siger, at antropologer er det, som man kalder forandringsparate. Det er der sikkert også mange antropologer, der ikke er, og det er der sikkert også andre mennesker, der er, uden at være antropologer, men det hun prøver på at sige er, at hun har fået noget med sig fra antropologien i forhold til det. Når der kommer en leder og siger, nu skal vi alle sammen gå til venstre i stedet for højre, som vi skulle i går, så siger antropologen ikke, nej, det gider vi altså ikke. De siger, nå, hvorfor skal vi det? Og spørger måske endda interesseret, jamen hvor kommer den nye retning fra? Og de har et evne til at tro på, at der må jo være en hensigt med det. De søger efter meningen med det frem for at nægte at gå med. Jeg tror faktisk, at noget af det vigtigste, jeg har lært ved at være på feltarbejde, og det, som i mit nuværende arbejdsliv hedder øjebliksfacilitering. Nå, Christina, jeg har snart brugt mine 10 minutter, ikke? Så jeg tror lige, jeg springer det lidt længere citat over, jeg har her. Jeg synes, vi skal give dig tid til det. Det er helt i orden. Jeg har bare lige, jeg har lidt mere, det er også fra en case i bogen, men jeg har lidt mere med fra her, hvad en sygeplejerske siger. Øhm, som jeg synes også er meget sigende, eller jeg synes det er illustrativt, det må jeg jo så sige, om det, fortælle om det også er for jer, men for mig, hvordan det giver mening som sygeplejerske, antropologien med sig, selvom man ikke laver antropologi, eller det gør man måske så på en anden måde. Mm. Men Maria her, hun nogle år efter, hun blev færdig på MSA'en, så arbejdede hun i en periode på et plejehjem i Kina, som samarbejdede med Diakonissestiftelsen og havde som formål at opbygge ældrepleje i Kina med danske værdier, hvad det så end vil sige. Men det var jo ikke altid, at de danskere, der så var med dernede, synes, det var de værdier, de forventede. For eksempel var der det problem, at de ældre de blev bundet fast til sengene, hvis de var demente, for der var ikke så meget andet at gøre godt med. Og så fortæller Maria, at ligegyldigt hvor forkert det er at spænde gammel menneske fast til sin seng som en søstjerne, så bliver man nødt til at forstå, at der er en grund til, at folk gør, som de gør. Og når der er en grund til, at de gør, som de gør, så kan det altså ikke hjælpe at sige, det må du ikke, for grunden er der jo stadig, efter du har sagt det. Og så spurgte jeg hende, skaber det ikke et etisk dilemma at føle sig forpligtet til, jeg kan se jer i stedet for min egen tekst, hvordan kan jeg lige her, og den kan jeg vist slukke for her. Skaber det ikke et etisk dilemma at føle sig forpligtet til altid at skulle sætte sig ind i, hvorfor de ansatte handler, som de gør, også hvis deres handlinger udfordrer din sundhedsfaglige etik? Nej, overhovedet ikke, siger hun så. Hvis jeg havde taget min sygeplejefaglighed på mig som en kæmpe heldragt og sagt, det må I ikke, så havde jeg jo ikke løst problemet. Jeg kunne være marcheret hen på afdelingen for at smide alle hånd- og fodremmer ud, men så ville de bare have været spændt fast med håndklæder næste gang jeg kom. Når jeg kommer med min antropologiske faglighed, så bliver jeg nødt til at forstå, hvorfor de gør det, og hvad det er for et problem, som fastspændingen er et løsning på, og give dem en anden måde at løse det problem på. Hov. Antropologien bliver aldrig et mål i sig selv for mig. Det var ikke mit job eller en selvudviklingsprojekt for mig at forstå en hel masse i Kina. Jeg havde sundhedsfaglige mål med mit arbejde. Men der er mange sundhedsarbejdere, der tror, at de bare kan skrive en instruks, og så sidder og være helt forundret, når de ser, at der ikke er nogen, der følger den. Det etisk forsvarlige for mig er netop at kombinere de to, at gøre antropologien til midlet, der hjælper mig med at opnå de sundhedsfaglige mål.
Når man er træt og ikke gider gå på arbejde, så er det der med at bidrage til noget, der er større end en selv, som får en ud af døren om morgenen. Og antropologien giver mig nogle redskaber til at hjælpe den organisation, jeg arbejder for, med at opnå sin vision. Nå, det er også et lidt vigtigt citat for mig i forhold til, at der er mange af vores kandidater i antropologi, der mener, at antropologien i sig selv er et mål. Så det er så også, hun sætter på spidsen her, at hun har et mål. Hun har et mål, nogle sundhedsfaglige mål, og det kan antropologien hjælpe hende med at opnå. Men det er ikke for antropologiens skyld, hun laver antropologi. Nå, så her, mit sidste slide er bare at sige, det er også lidt opsummering af nogle ting på tværs af de her portrætter i bogen, og som jeg startede med at sige, at det at læse en master er jo at få en akademisk uddannelse. Der er nogle generelle akademiske kompetencer. Så kan vi sidde her og bruge nogle ord som praksispositioner, mennesker og åbenhed for at tale sammen om, hvad det så er, der betoner det anderledes, end hvis man havde læst historie eller psykologi eller andre akademiske uddannelser. Men det er så en ting, og en anden ting er jo så, men hvad vil dem, som der så er jeres kolleger og medarbejdere og ledere ude på arbejdsmarkedet, hvad vil de kalde de her ting? Det er ikke sikkert, de gider at høre en sådan snak om praksispositioner, mennesker og åbenhed. Og der har vi så også forsøgt i de der portrætter at få folk til at sige, men hvad kalder du det her, når du skal tale med dine kolleger om det? Og det er så nogle af de ord, I kan se her, men altså øjebliksfacilitere, brugbygge, oversætte brugerstemmer, samskabe netværke, professionel nysgerrighed osv. Det skal jeg ikke bruge for meget tid på nu, men i hvert fald det der med lige at sætte sig ned og tænke over den der oversættelsesproces. Hvad er det egentlig, vi synes, der er vores styrker, og hvad er det egentlig, hvad er det, man kalder det? Fordi det er jo ikke, det er selvfølgelig ikke kun antropologer, der kan de ting. Det er jo noget, der allerede foregår, men der er måske nogle af de her ting, hvor man faktisk kommer med nogle kompetencer og nogle redskaber, når man har læst antropologi og har været på feltarbejde, selvom det ikke er sådan, vi taler om det, når vi sidder inde i undervisningen. Men som allerede er derude og bliver kaldt noget andet, og som man godt kan være med til at påberåbe sig, at det er det, man kan, når man har læst antropologi. Det var vist det, jeg havde planlagt. Og jeg er ikke klar over, hvor meget jeg gik over tid, Maria, Christina, Nå, men det synes jeg er fint, og det er et rigtig godt fundament til at gå videre med Tanjas præsentation. Tusind tak, Hanne. ja, selv tak. Godt. Er det mig, der var først, siger I? Ja, og du deler bare. Jeg gør et forsøg. Mm-hmm. Den vil ikke lige arbejde med mig her. Vi kan i hvert fald godt se det. Sådan. Ja, smukt. Ser det rigtigt ud? Og nu håber jeg kan huske, hvad det var, jeg skulle sige. Og jeg har lige puttet en lakrids i munden, det beklager jeg jo rigtig meget. Men jeg hedder Tanja Wirtz Jørgensen, og jeg er bioanalytiker og underviser ansat på afdelingen for klinisk patologi på Odense Universitetshospital. Og jeg gjorde min master færdig sidste år, altså i sommeren 2024. Jeg er virkelig, virkelig glad for, at jeg har fået lov til at komme her, eller være her i dag og fortælle jer om, hvad jeg bruger min master til i mit arbejde i praksis. Og ja, jeg har lidt den tanke, som Hanne også nævnte med, at jamen, hvad bruger jeg den egentlig til? Og der vil jeg sige, at det har virkelig været en god læringsproces for mig også at være i at skulle lave det her oplæg, fordi der får jeg virkelig set, hvad jeg bruger den til, og at jeg rent faktisk bruger den til mere, end jeg regnede med. Så det er jeg meget taknemmelig for. Øhm, det var altså ikke lige meningen, det skulle se sådan her. Sådan der. Min vej til master i sundhedsantropologi, den er lidt lang og omkring nogle forskellige uddannelser. Jeg er uddannet i år 2000 som bioanalytiker, og i 2012 der fik jeg lov til at tage en sundhedsfaglig diplomuddannelse via professionshøjskolerne. Og jeg har nogle billeder ude til højre med nogle fantastiske vejledere, som har haft enormt stor betydning for min interesse for de kvalitative metoder og de humanistiske fag og perspektiver. Og den opstod faktisk allerede under den her diplomuddannelse, hvor jeg fik lov til i mit afgangsspeciale at kigge på, eller hvilke forventninger patienterne havde til bioanalytikeren i en blodprøvetagningssituation. Så jeg var ude og interviewe nogle patienter, som vi har haft i vores ambulatorium.
Og det er den første gang, jeg får en aha-oplevelse med, at vi faktisk aldrig spurgt dem før, og at det havde faktisk en kæmpe betydning, selvom det kun lige var måske 3, 4, 5 minutter, vi var sammen med dem, og det havde vi en idé om, at det var fuldstændig ligegyldigt. Så de kvalitative metoder åbner jo op for nogle andre perspektiver, og jeg fik heldigvis lov til af min nuværende chef også at komme på det her valgmodul, der er på Master i Public Health på Københavns Universitet, der hedder kvalitative analysestrategier, for at få lidt mere teori omkring de kvalitative metoder og formidling, som også kan være en udfordring. Og der møder jeg Anja Bornø Jensen, som virkelig inspirerede mig. Hun er også antropolog, og virkelig inspirerede mig i det her verden af sundhedsantropologi. Og da jeg var færdig med den opgave, hvor jeg undersøgte, hvordan bioanalytikere de ser øh, patienterne, uden at se patienterne, så sagde jeg til hende, hvordan kan jeg få mere af det her antropologi, Anja? Og så sagde hun, jamen der er jo den her master. Og så skyndte jeg mig at hoppe på masteren, og har synes, det var det mest fantastiske, jeg længe har oplevet. Faktisk helt ærligt. Ja, og der møder jeg jo så også Helle Samuelsen, som også var min vejleder på mit masterspeciale, min masterprojekt. Og ja, øhm, jeg synes, at masteren har givet mig et meget større opmærksomhed på mennesker, og i særdeleshed på relationer, og hvordan relationer de påvirker vores hverdag og sammen, både på en arbejdsplads, men også privat. I min første opgave på masteren, der skrev jeg om, hvordan det her med at dele brød og kaffe med hinanden på en arbejdsplads, det har en kæmpe betydning for ens følelse af at være en del af et fællesskab. Og jeg var så fræk at skrive til vores danske bioanalytikers fagblad og sige, jamen skal jeg ikke lige have lov til at lave den her som en artikel til jeres blad, fordi at jeg synes, det er enormt vigtigt, specielt når vi som undervisere modtager studerende, som ikke er en del af fællesskabet og ikke bliver tilbudt det her brød sammen med de andre bioanalytikere. Det har virkelig kastet nogle tanker i gang i forhold til, hvor vigtigt det her med at dele et fælles måltid det er. Så har jeg jo i den grad også en stor opmærksomhed på den her teknologi, som vi omgiver os meget med som bioanalytikere. Hvordan vi nu siger jeg ser patienterne, fordi det er jo det, jeg skrev i min opgave, men hvordan vi har patienterne med i vores laboratorier, selvom patienterne ikke er i laboratorierne. Det vil sige, at den her teknologi på en eller anden måde er et bindeled mellem os og patienterne, og hvordan den er ikke i talesæt, men det er bare noget, der foregår imellem os. Men jeg er også det her med, at nej, jeg går videre til den næste slide. Fordi jeg er også så heldig, at jeg kan få lov til at komme ud og undervise på bioanalytikeruddannelsen et par gange i løbet af året, og der underviser jeg dem i teknologiforståelse og patientologi. Og jeg har taget et par slides med fra min undervisning, hvor jeg blandt andet går ind i mange af de her teorier omkring som en form for teknologiforståelse, altså også Science and Technology Studies, som jeg underviser dem rigtig meget i. Og når jeg så underviser sammen med min kollega i patientologi, og hun står og siger, at vi skal behandle alle lige i sundhedsvæsenet, så er det mig, der står provokerende ved siden af og siger, jamen gør vi så egentlig det? Og kommer med mine antropologiske perspektiver på ulighed i sundhed. Så jeg føler, at jeg kan give dem nogle nye perspektiver via min masteruddannelse på vores profession og på vores sundhedsvæsen. Og jeg lægger meget tykt tryk på. I forbindelse med teknologiforståelse, der synes jeg, at det at have med teknologi og mennesker at gøre, og ligesom at undersøge, hvad det gør imellem os, har givet mig en helt ny forståelse for, hvordan vi som bioanalytikere bruger teknologi. Og det har åbnet min verden for hvordan vi, altså at vi har en helt speciel form for teknologiforståelse i vores fag.
og profession. Vi passer meget på vores apparatur, vi passer meget på vores teknologi, vi kontrollerer det hele tiden, at tingene fungerer, vi vedligeholder det hver eneste dag. Altså vi ser på det, er der noget galt med det, og vi mærker på det, er den varmere i dag, end den plejer at være, eller altså, så er det et tegn på, at der er noget galt. Og vi fornemmer, har simpelthen en helt fornemmelse af, hvordan vores teknologi skal, hvad hedder det, skal fungere, og kan fornemme, hvis der er noget galt. Vi lytter på dem og tænker, den har en anden lyd i dag, end den plejer at have. Og så undersøger vi det. Og så som en ekstra bonus, så personificerer man dem også mange steder. Det vil sige, at nogle af vores apparaturer får simpelthen navne. Øhm, så når man siger, at Mary og Frederik inde i rummet inde ved siden af, så er det ikke Mary og Frederik, der er der, men så er det altså to meget store maskiner, der knokler for os. Så den her teknologiforståelse har jeg fået øjnene op for, og har fundet ud af, at når vi taler om i uddannelsen, at vi mangler teknologiforståelse til de nye studerende, så handler det meget om, at det er den her type af teknologiforståelse, vi mangler. Fordi vi er meget omstillingsparate i vores fag inden for teknologi. Kom med et nyt udstyr, og vi implementerer det, og så kører det. Men den her fornemmelse for apparaturet er noget, vi skal have opmærksomhed på og skal lære de kommende bioanalytikere, hvordan de kan fornemme apparaturet. Og det har mit arbejde med Science and Technology Studies og antropologien hjulpet mig med at se, at det er enormt vigtigt for den fremtidige sundhedsvæsen i laboratorierne. Udover det, så forsøger jeg jo desperat at få nogle af de studerende til at lave nogle kvalitative projekter en gang imellem os, fordi vi også skal finde ud af, hvad sker der i vores egen profession. Det er ikke så tit, de hopper på. De er meget naturvidenskabelige. Jeg er så heldig, at med støtte af vores forskningsleder, at jeg blev en koordinator for vores forskningspartnere. Det vil sige, at vi har patienter og pårørende tilknyttet vores afdeling som partner de kommenterer på vores forskning og hjælper os med fondsansøgninger og en masse andet spændende og meget relevant i forhold til at få patientperspektivet ind i forskningen. Lige nu har vi 7 forskningspartnere tilknyttet vores afdeling, og min opgave, den består først og fremmest i at pleje relationerne. Det vil sige, at jeg bruger den antropologiske vinkel og kunden til at passe lidt på dem. Så jeg sikrer mig, at de bliver hos os. Det er svært, og det er jo frivilligt arbejde, de laver, og det er nogle gange er de jo selv syge også, og går til en masse undersøgelser. Og der synes jeg, det er enormt vigtigt at have fokus på relationen og passe lidt på dem. Så det vil sige, at jeg prøver på, når vores forskningsleder kommer med en masse idéer til, hvordan vi kan bruge dem, så prøver jeg på at oversætte dem og prøver på at sætte dem ind i et andet perspektiv, så det giver mening for dem. Jeg sørger selvfølgelig for, at når vi mødes, så er der kaffe og kage, og altså hvis afdelingen ikke giver noget, så bager jeg bare selv. Og så kan vi sidde og snakke om, at jeg bager med smør, og så bliver de ekstra glade. Det er smør. Jeg sørger også for selvfølgelig at spørge ind til dem privat også. Vi er meget private også faktisk, mig sammen med dem, om hvordan de har det, og de deler enormt meget ud af dem selv og deres sygdom og deres erfaringer med deres sygdom. Og så deler jeg også ud af mig selv, fordi når de deler meget, så giver jeg også noget af min personlige private sfære. Så sørger jeg selvfølgelig for, at de får en rigtig dejlig sommerhilsen og julehilsen, og at de får den hver især, så den er personlig i stedet for en fælles. Ja, det er meget spændende at arbejde med patienter pludselig i det her med forskning, når jeg ikke har patienter i min afdeling. Så det er også meget anderledes, og det er også fantastisk at kunne vise dem vores speciale. Jeg håber ikke, I kan høre for meget. Det er lige, jeg er på arbejde. Det er en ambulance, der kører i baggrunden, der larmer lidt. Ja. Så bare lige nævne til sidst også, at igennem det her arbejde, der er jeg kommet med i en europæisk
hvad hedder det, ansøgning på at lave et meget stort, omspændende netværk af forskere og inden for osteoporose. Så der er vi foreløbig i 24 lande og mere end 110 medansøgere på den her. Der har jeg fået lov til at komme med som en af de kvalitative og altså kvalitative vinkler, og hvad hedder det, også i forhold til uddannelse og pædagogik, at jeg er kommet med på den. Så bliver jeg nødt til at italesætte, at jeg har været i sådan en efter- og master blues år, føler jeg faktisk. Nå. øhm, Fordi jeg føler egentlig lidt, at jeg har fået et sprog, og jeg har lidt fået en melodi i mit liv, som jeg har lidt svært ved at dele med andre. Jeg mangler simpelthen nogle. Altså nu er jeg jo bioanalytiker, og jeg tænker, at dem har I ikke haft så mange af på masteren. Jeg kender ikke nogen bioanalytiker med en master i sundhedsantropologi udover mig selv. Og jeg mangler simpelthen lidt nogle venner eller nogle legekammerater i den forbindelse, som kan hjælpe mig med at bane antropologiens vej ind i bioanalytikerprofessionen. Og jeg plejer at sige, at jeg har taget et billede der til venstre, fordi jeg plejer at sige, at der er en motorvej af muligheder inden for, altså for sundhedsantropologien i mit fag, og det er der stadigvæk. Men jeg kan bare mærke, at det er ved at være lidt en ensom sti, hvor jeg selv skal finde vejen ud igennem tunnelen, ikke? Og der er flere begrænsninger, end jeg egentlig havde håbet på, fordi alle siger jo, ej, hvor er den spændende, din master, og hvad er det nogle spændende projekter, man kan lave med det, men der er alligevel ikke nogen, der tør kaste sig ud i det. Så derfor har jeg været lidt sådan en, ja, lidt en blues. Mine bøger står stadigvæk på hylden, og dem har jeg jo selvfølgelig overvejet, om jeg bare skulle gå i gang med fra ende til anden en gang til. Altså, jeg kan da godt læse lidt om Sande igen, er jeg sikker på. Så det overvejer jeg kraftigt. Ja, men jeg mangler lidt de der gode diskussioner og dialoger, vi havde på uddannelsen omkring en masse forskellige perspektiver, og det her med, at man kan få en højere forståelse via antropologien. Så kan man måske komme tilbage og være masterstuderende igen, Anne? Og jeg har også tænkt virkelig meget over, jamen jeg kunne da virkelig godt tænke mig at have mere af det. Jeg er jo ikke færdig. Altså jeg synes virkelig, jeg har stadigvæk mega meget mod på at få mere antropologi. Og hvordan kan vi komme videre med det? Der føler jeg lidt, jeg støder lidt på en mur. Hvad kan jeg nu? Hvad skal jeg nu, hvis jeg gerne vil noget mere? Ikke bare arbejdsmæssigt, men også uddannelsesmæssigt. Og så det her med igen, jamen, hvor finder jeg et netværk, hvor vi ligesom kan støtte hinanden i og bruge det og finde nye veje for hinanden. Så det var lige nogle få spørgsmål her til sidst. Jeg tænker, jeg vil slynge ud i rummet. Men ellers var det det, jeg havde på hjerte for i dag. Men det var en fantastisk måde at afslutte på, Tanja. Nogle Ja, rigtig gode ting at tage videre. Tusind tak for det. Jeg har skrevet en masse ned. Skal vi gå videre med Katarina? Ja. Jeg vil godt lige skynde mig at sige, at du er altid velkommen tilbage, Tanja, men de andre er det spørgsmål. rigtigt? Ja, og der er et spørgsmål fra Emma, eller var det en klapsalve? Jeg tror, det var en klapsalve. Tusind tak. Tak. Så går vi videre med Katarina. Ja, hej. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få delt Ja. denne her. Mm, mm, mm. Et sekund skal være der. Mm, mm. Kan I se noget nu? Ja, Ja. det kan vi. Det lyder godt. Jamen, hej alle sammen. Jeg hedder Katarina Solapatis, og jeg vil gerne invitere jer ind i, hvordan jeg bruger sundhedsantropologien i praksis som frivillig våger i Røde Korsets vågetjeneste. Så det er jo over i civilsamfundets virke, vi er hoppet over i. Og det vil jeg gøre gennem nedslag for både mit masterprojekt, som jeg har afleveret og forsvaret her i januar 25, lidt forsinket på grund af en brækket ryg og alt muligt spændende, og så også for mit aktive virke som våger. Og til sidst, hvis der er tid, vil jeg komme med lidt nogle kommentarer på antropologiens styrker og måske nogle gode råd. Så meget kort om mit masterprojekt, som I kan se forsiden af her. At våge
Våge døden, frivillig vågers omsorg, nærværsomsorg for døende i Danmark. Der undersøger jeg, hvordan frivillige våger under Røde Korses motto, ingen skal dø uønsket alene, yder omsorg for døende medborgere i deres sidste øjeblikke. Måden jeg gjorde det på var gennem etnografisk feltarbejde på hospitaler og plejehjem, kombineret med interviews og deltagerobservation. Og med antropologiens blik forsøgte jeg at forstå og nuancere vågernes rolle i den ret komplekse, i hvert fald i min optik, relationelle praksis i det palliative felt omkring livets afslutning. Når man som våger kommer ud til de døende medborgere, så kommer man i kontakt med det sådan lidt store, eksistentielle, det uforudsigelige og ukontrollerbare, som til tider kræver mod. Og deraf også min lidt, hvad skal man sige, dobbeltspillet i min titel med at våge døden. Så ja. Jeg skal lige have den til at virke. Lidt om mig. Jeg er uddannet klassisk arkæolog og biologisk antropolog, og i mere end 10 år har jeg været tilknyttet et forskningsprojekt i Athen, hvor vi undersøger demografi og sundhed i fortiden, baseret på human skeletmateriale, og vi ser blandt andet på køn, alder, sygdomme, for eksempel ved hjælp af DNA-analyser, og på hvordan man forstod sundhed og sygdom dengang. Så man kan sige, interessen for sygdom og sundhed, liv og død i forskellige historiske, kulturelle og sociale sammenhænge har ligesom altid ligget lidt som en rød helix-tråd, pjat, men som en rød tråd i mit DNA gennem mange år. Og hvorfor så vågetjenesten? Ja, det bliver lidt personligt nu, men det tænker jeg ikke gør noget. En dag under coronaepidemien eller nedlukningen, der hørte jeg et radioprogram om vågetjenesten, og det program ramte mig dybt, både emotionelt og eksistentielt, og gav en dyb resonans i nogle smertelige erfaringer, da jeg havde mistet min mor og min bedste veninde alt for tidligt. Og jeg havde ønsket at være til stede, da de gik bort, men havde ikke muligheden. Så man kan sige, at vågetjenesten blev for mig en måde at give det nærvær og den omsorg, jeg havde et ønske om, videre til andre døende medborgere. Og jeg har nu været frivillig våger i 4,5 år. Og sundhedsantropologien, hvordan kommer den så ind i billedet? Ja, men omtrent samtidig med det her radioprogram eller den her udsendelse, så møder jeg en studerende på master i sundhedsantropologi her på KU, som fortalte virkelig inspirerende om uddannelsen, og jeg var helt sådan buzzing, og ej, hvor er det spændende. Så jeg fik en hurtig tanke om, at sundhedsantropologien måske kunne blive det nye vindue, eller åbne nogle døre til nogle sundhedsvidenskabelige områder og samfundsvidenskabelige områder, og dermed give også et lidt moderne, nyere perspektiv, end det jeg har siddet med i mange år, på hvordan vi forstår sygdom og sundhed og alt det i mellemrummene. Så man kan sige, at jeg er gået fra at undersøge de døde i graven, videre i laboratoriet, og så nu til praksis med de levende døende. Men lige for at opridse feltet, er i, så vil jeg lige give jer en hurtig gennemgang, hvad vågetjenesten er for en frivillighed til dem, der ikke ved det. Så Røde Korsets vågetjeneste blev etableret i 2005, og deres motto er, ingen skal dø uønsket alene, hvilket betyder, at vågetjenesten er et tilbud til døende medborgere uden pårørende om at få en frivillig våger ud til at være sammen med dem i deres sidste timer. Men vågetjenesten er også et tilbud om aflastning for de eventuelt pårørende, og faktisk så er det 80% af de døende, vi er ude hos, som har pårørende, så vågetjenesten fungerer i allerhøjeste grad også som en aflastning for de her pårørende. Hvor våger vi? Jamen, vi våger mestendels på hospitaler og plejehjem, og så i mindre omfang på bosteder, hospice er vi også ude på, og et privat hjem. Og praksisen helt skåret ind er, at vi sidder ved de døende medborgere på nu 3 timers vagter, førhen var det 4. Både dag og nat, men for mit vedkommende tager jeg kun nattevagter. Det bestemmer man selv. Og vi samarbejder både med personalet og de pårørende, men vi indgår ikke i den, hvad skal man sige, fagprofessionelle pleje af den døende person. Og hvem kan være våger? Det kan alle. Man skal være fyldt 18, og man skal være lidt psykisk robust og også lidt komfortabel ved døden. Og der er ikke noget krav om en sundhedsfaglig baggrund.
Der findes også andre vågetjenester i Danmark, blandt andet Ældre Sagen, som Røde Kors samarbejder med, og andre mindre og også private vågetjenester. Så ja, som I kan se her på mit billede, så kunne jeg jo godt tænke mig at starte med et spørgsmål til jer derude. Hvordan vil I selv gerne dø? Det kan være måske et lidt ubehageligt spørgsmål for nogen. De fleste af os vil nok helst ikke tænke eller tale for meget om vores egen død. Men døden, den kommer jo til os alle. Og virkeligheden i dagens Danmark forholder sig således, at mere end 6 ud af 10 dør i institutionaliserede rammer, enten på hospital eller plejehjem. Der er ikke nok fagprofessionelle til at være hos dem. Der er ikke nok, og der er heller ikke, dem, der er der, har heller ikke tid til at være hos de døende. I 2023 der vågede Røde Kors og Ældre Sagen ved over 2600 døende, men måtte afvise 275 anmodninger om, at vi kunne komme ud. Så det var lidt fakta, men man kan sige, behovet og ønsket om, at vi kan komme ud og træde til, vores sundhedsvæsenet ekstra til, er ikke til at tage fejl af. Men samtidig rejser det også et nyt spørgsmål, fordi der eksisterer i min optik også en etisk ambivalens i det at våge. Fordi kan vi egentlig vide, om vores tilstedeværelse altid er ønsket? Oftest tilkaldes vi af personale eller pårørende, og på det tidspunkt er den døende ofte ukontaktbar eller uden bevidsthed, og måske aldrig delt sine ønsker om den aller sidste tid. Så ja. Helle, en af vågerne, jeg interviewede i mit masterprojekt, sagde, jeg er bange for at overtræde andres grænser. Hvis man rører ved et døende menneske, og de krymper sig, er du ikke rigtig i tvivl. Men det er svært. Man skal ikke sidde i 4 timer og holde i hånd, bare for at holde i hånd. Og for mig, der beskriver hun omsorg af et tilbud, men ikke som en pligt. For mig her i min praksis som våger, så kan antropologien virkelig underbygge en vigtig pointe her, at den minder os om, at værdig død, som jo er sådan en skrøbelig og måske lidt diffus ting, hvad er det, og alle de her ting, at det ikke, altså en værdig død er ikke universelt, men er både kulturelt og personligt defineret. Omsorgen her for mig handler om en relationel forhandling, at læse signaler, justere sin tilstedeværelse og respektere grænser. Så når jeg lidt retorisk spørger, hvordan vil I selv gerne dø, kan antropologien hjælpe os til at se, at der ikke findes et svar. Og det er noget, jeg har taget meget med mig, når jeg er i det her felt. Og den bidrager med at skabe refleksion og nuancer om en omsorg, der rummer en iboende ambivalens. Yes. Og hvad er det så, vi våger egentlig går og gør? Vi er ude ofte om natten eller i de tidlige morgentimer. Vi sidder ved siden af den døende, oftest helt tæt ved sengen, hvor vi sanser, fornemmer og aflæser, hvad der kunne være brug for. Flere vågne under mit masterprojekt sagde i interviewene, vi kommer for at være, ikke for at gøre. Det lyder måske passivt, men når man sidder i rummet, opdager man hurtigt, at det er alt andet end passivt. Det er en dyb, aktiv tilstedeværelse. Lise, en våger i mit masterprojekt, beskrev, hvordan hun trak vejret sammen med den døende. Jeg kan mærke, når det nærmer sig. Så trækker jeg bevidst vejret i takt med den døende. Som en form for synkronisering, en samtakt. Andre fortalte, hvordan de lægger en hånd på skulderen eller holder i hånd. Ikke for at handle og ligesom gøre, som jeg nævnte før, men for at lade varme og nærvær brede sig mellem 2 levende kroppe ud i rummet. Alt sammen små kropslige justeringer, der skaber ro. Så omsorgen bliver ligesom skabt gennem kroppen, fysisk tilstedeværelse, nærvær og opmærksomhed. Og antropologen Thomas Sordas taler blandt andet om embodiment, kropslighed, at kroppen ikke bare er noget fysisk, men en måde at være i verden på. Og her i praksis, der viser vågerne, at deres væren med den døende er deres gøren. Og ved at dele noget så essentielt som åndedræt, så ser jeg det på en måde som, at vågeren engagerer sig i en eksistentiel praksis, der transcenderer verbal kommunikation. For mig handler det om antropologisk refleksivitet, om også at blive bevidst om min egen krop som redskab i min praksis. Hvordan sidder jeg? Hvordan trækker jeg vejret? Hvor er min opmærksomhed rettet hen? Og det måske vigtigste er, at jeg kan give det videre.
at vågernes tilstedeværelse, deres væren med, deres nærvær, ikke er ingenting. Det er en erfaret kompetence, en særlig form som omsorg, som jeg har valgt at kalde nærværsomsorg. Yes. Det virker som om den ikke helt vil trykke. Nå. Ja, jeg er spændt på den her. Så hvilken slags relation, hvis overhovedet nogen, opstår der egentlig mellem en våger og en fremmed døende borger? En af de våger, jeg interviewede, Luna, brugte et ord, jeg fandt både overraskende og ret præcist. Hun kaldte relationen for et situationship. Og normalt bruges ordet som udefineret romantiske forhold. Måske nogle af jer derude kender til ordet. Men hun brugte det til at beskrive den særlige midlertidige relation, der opstår i vågesituationen. Som Luna siger, jeg kender jo ikke Frans, der ligger i sengen. Der er kun hans ur og hans briller, men jeg prøver alligevel at danne mig et billede af ham, og på den måde finde en indgang til mit situationship med ham. Bare være nysgerrig og anerkendende over for et fremmed menneske, som ingen andre er hos. Så et situationship er ikke det, vi måske i antropologien måske vil benævne som forbundethed. Der er heller ikke en traditionel professionel eller pårørende relation. En situationship opstår i og gennem selve situationen. Det er defineret af det særligt situerede kontekst i dødens nærvær. Så det er vigtigt med den her situerede kontekst. Det er et flygtigt, intens bekendtskab uden fortid, uden fremtid. Det er en tidsoplevelse, der er præget af kairos, nu er jeg jo halv græker, den kvalitative, eksistentielle tid frem for chronos, den målbare tid. Og det virker også lidt som et undtagelsesrum, hvor logikker og progression og produktivitet midlertidigt træder i baggrund til fordel for det her nærvær. Så en anden central del af situationship er anerkendelse. Mange våger bruger bevidst den døendes navn. De hilser, siger farvel, takker for den tid, de har delt. Som Sofie sagde, jeg nævner meget den døendes navn for at personliggøre dem, anerkende deres eksistens. Antropologisk set er det mere en høflighed. Arthur Kleinman kalder det omsorg som moralsk handling, der bekræfter personhood, også når kognitiv kapacitet er svækket eller fraværende, hvilket mange af de døende er indbegrebet af, i og med, at de er ukontaktbare. Og så kommer den næste her. Hvor den irriterende. Jeg har kolde fingre, den vil simpelthen ikke reagere på min... Sådan. Og her knytter billedet sig, som strammer for mit masterprojekt. Frans ligger døende og alene uden pårørende på en hospitalstue i et anonymt institutionaliseret rum. Hvidt i hvidt fra væg til væg, uden sit navn på tavlen. Der er kun hans ur og hans briller som spor af et levet liv. På den måde bliver vågerne også dødsvidner og sikrer, at Frans liv bekræftes som betydningsfuld i overgangen til døden. Ja, som I kan se her. Det er taget fra mit feltstudie. Ja, så kommer vi til noget lidt andet, men i samme, kan man sige, sætning. En af vågerne, jeg interviewede, Helle, stillede et spørgsmål, som jeg har tænkt meget over. Hvorfor er det egentlig en frivillig opgave til at starte med? Jeg gik ind i vågetjenesten med sådan en tanke først. Hvorfor er det egentlig en frivillig opgave til at starte med? Hvad er det for et samfund, vi lever i? Sådan som vi har skruet sundhedsvæsenet sammen, så er der ikke gearing til 3-4 timers nærvær nogen som helst steder. Det er der bare ikke. Og spørgsmålet her, Helle stiller, synes jeg peger på et dilemma, at på den ene side har vi et sundhedsvæsen, som ganske enkelt ikke har hænder nok, eller tid til at sidde 3-4 timer. Og her træder vågerne ind og lapper hullerne. Samtidig ser vi med den nye sundhedsreform og kommende folkesundhedslov en tydelig politisk tendens. En større del af omsorgsopgaverne uddelegeres til pårørende og civilsamfundets aktører. Og her opstår det kritiske spørgsmål: er vi i gang med at overlade omsorgen i livets sidste fase til civilsamfundet, og risikerer frivilligheden dermed at dække over et systemisk svigt? Men jeg synes også, det er vigtigt, at jeg som våger og antropolog anerkender, at vågernes indsats også er et udtryk for noget dybt menneskeligt. Mange fortæller, at de er motiveret af næstekærlighed, personlige erfaringer med døden eller ønsket om
at ingen skal dø uønsket alene. Den drivkraft kan ikke reduceres til strukturer og reformer. Det handler om medmenneskelighed. Og her, hvor antropologien kan bidrage, jeg mener, at den kan hjælpe os til at forstå frivillighedens dobbelthed, både som et strukturelt plaster og som en eksistentiel gestus. Antropologien kan bruges til at italesætte de her betænkeligheder og ambivalenser, ikke for at afskaffe frivilligheden, men for at sikre, at den bruges etisk og i synergi med fagligheder frem for erstatning. Så tilbage til spørgsmålet, hvorfor er det egentlig en frivillig opgave, kan ikke besvares entydigt, men det viser, at frivillighed i dette felt rummer både dilemmaer og muligheder, og at antropologien kan give os et sprog til at forstå og nuancere denne komplekse balance mellem system og civilsamfund, struktur og menneskelighed. Og så er jeg ved at være her. Jeg skal nok gøre det hurtigt. Jeg ved, tiden er ved at gå, tænker jeg. Ja, sorry. Ja, jeg ved ikke lige, hvor meget mere, men så en opsummering bare. Hvad bidrager sundhedsantropologien med i min praksis? En synliggørelse af sprog. Vågne laver ikke ingenting. Og de giver dem et sprog til at legitimere deres frivillige arbejde og deres praksis. Antropologien kan bidrage til at udvikle begreber, som situationship, der er vågenes ord, og dermed nuancere og perspektivere deres erfaringer. Og antropologiens dobbeltblik kan belyse værdien af frivillighed og advare mod, at den bruges til at legitimere nedskæringer i sundhedsvæsenet. Og sidst men ikke mindst, antropologien kan bidrage til at nuancere forståelsen af frivillige vågere eller andre samfundsaktører, som værende brobygger mellem civilsamfund, fagprofessionel og pårørende, som jeg vil kalde en polyfonisk medborgerinddragelse, og dermed ikke kun en patient eller pårørende, og ikke kun på en dårlig måde, men det er lidt mere så det ikke kun er patient og pårørende. Så jeg tænker, at det er det, men ja. Jeg vil give hurtigt råd videre, at dem, der læser på MSA'en, at I skal være modige, og I skal være nysgerrige, og så skal I bare nyde et helt fantastisk studie. Så det var den hurtige vej ud her. Og så til sidst vil jeg også lige gerne sige tak for jeres opmærksomhed, og også varmt tak til Dansk Selskab for Sundhedsantropologi for at invitere mig med i dag. Og så også et lille, men vigtigt tak til mine medborgere og de mange medborgere, jeg har siddet ved i disse par år. Det er så fint. Tusind tak, Katarina. Jamen, så går vi videre til Danielle, som vil fortælle om hendes liv under uddannelsen, og især efter uddannelsen. Så når du er klar, Danielle. Tusind tak, Katarina. Hej alle sammen, Katarina. Oh my god, det var virkelig, virkelig spændende. Tusind tak for det oplæg. Altså, shit, du er en inspiration. Fantastisk arbejde, du laver. Hej alle sammen. Amazing, at jeg kan få lov at være her i dag. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan dele min skærm. Kan I se min skærm nu, eller forsvandt det? Vi kan se et billede. Billede af mine børn. Ja. Okay, jeg prøver lige at dele igen. Den var der med dine to søde Ja, elever. ja, de er mega søde. Altså, men jeg har faktisk 3. Her er der nogen. Der var den. Ja, godt. Nu kan vi se det. Så skal du bare lave det i... Kan I se? Ej, shit. Yes. View. Ja. Okay, jamen spændende. Det ser ud som om, vi må tage den sådan her. Det gør vi bare. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få lov til det. Jeg skal muligvis have lidt mere plads på min computer på et tidspunkt. Nå, men I får lov at se mine dejlige unger her. Det her, det er Nora og Savannah, og de var min vej ind i sundhedsantropologi. Nora og Savannah blev født med en uforklarligt lav blodsukker. Der er måske nogen derude, der sidder med en sundhedsfaglig baggrund. Og lægerne i Odense kunne ikke finde ud af, hvad de fejlede, efter at de havde lavet en masse undersøgelser. Så blev de diagnosticeret med det, der hedder idiopatisk ketotisk hypoglykemi. En sygdom, som jeg efter Savannahs diagnose også selv blev diagnosticeret med.
Under den proces blev jeg ligesom udfordret på, om efter jeg havde været på tabt arbejdsfortjeneste i mange år, fordi børnene var syge, så skulle jeg forholde mig til, hvad skal jeg selv, når jeg kommer på den anden side af tabt arbejdsfortjeneste. Ej, det var jo irriterende. Jeg vil lige foreslå, Daniel, du kunne måske sende den til mig, og så kan jeg dele. Ja, det kan vi også prøve. Du kan i hvert fald prøve, så kan vi lige se, om det Ja, fungerer. vi prøver. Ellers så skal jeg bare downloade den. Øhm, Ja, Daniel, jeg tror, og tak for de rosende ord. Jeg tror måske netop det der med, at den var en online version, at hvis du downloader den til din desktop, så tror jeg godt, det gjorde jeg i hvert fald. ja, ja, det prøver jeg lige. Jeg skal lige have mit internet. Det crasher fuldstændig. Så prøver vi lige igen. Normalt arbejder jeg fra min arbejdscomputer, og min private computer, den drukner i billeder af mine børn. Så der er aldrig noget som helst plads på den. Prøv lige. Okay, prøv lige igen. Download. Godt. Måske. Yes. Kom. Download det her. Ja. Jeg sender den lige til dig, Christina. Inger. Okay, det lyder godt. Ja, og så mens jeg henter præsentationen, så kan du bare fortsætte. Yes. Shit, hvor er den langsom. Mm. Mandag morgen på min computer. Hvad sagde du mandag morgen? Ja, jeg ved godt, det ikke er mandag, men det er som om, den opfører sig, som om det er mandag. Mm. Ja, nu crasher min Gmail også. Ja. Godt, den kommer til dig nu. Yes, Godt. godt. Men så kan jeg bare lige fortælle lidt mere, Det gør du bare. uden et PowerPoint show. Ja. Ja, jeg fik de her fantastiske børn, som viser, at han sjældent sygdom, som stadig er uforklarlig, idiopatisk, katolisk hyperglykemi. Jeg var på daværende tidspunkt pædagogstuderende og troede, jeg skulle være pædagog. Jeg arbejdede som pædagog i plejen, elskede mit arbejde. Men da jeg selv blev diagnosticeret med sygdommen, kunne vi godt se, at jeg havde behov for at have et arbejde med fleksibilitet, hvor jeg havde mulighed for at kunne spise rigtig meget mad hele tiden. Så der var tale om flexjob, der var tale om førtidspension, og efter jeg kom i behandling, kunne jeg jo godt se, at min hjerne den fungerer egentlig meget godt, så længe jeg bare spiser hele tiden. Så jeg fik overtalt kommunen til, at de skulle give mig revalidering, og at jeg kunne få lov at læse videre. Så jeg fik bevilget revalidering til, at jeg kunne starte en master. Jeg troede egentlig, jeg skulle ind på kandidaten i pædagogisk antropologi, for den havde jeg faktisk søgt ind på tidligere, men valgte at stoppe, fordi børnene var syge. Men da jeg så kommer ind på masteren i sundhedsantropologi, så finder jeg ud af, at det var det, jeg havde manglet for at ligesom indse, hvad det egentlig var, jeg skulle bruge mit liv på. Og det var at finde ud af, hvad der var galt med mine børn, og hjælpe alle de andre børn rundt om i verden med at forklare lidt lavt blodsukker. Så det var sådan min vej ind i sundhedsantropologi, og jeg kom jo så med en pædagogisk baggrund,
men ikke med særlig meget arbejdserfaring. Så den primære baggrund, jeg kom ind med, det var at være mor til syge børn, der havde et meget stort plejebehov. Og nu kommer min præsentation. Yes. Så jeg har haft lidt identitetskrise over at skulle være her i dag, for jeg var sådan lidt, hvad skal jeg egentlig sige? Fordi der er rigtig meget at sige, men jeg er her egentlig primært, fordi jeg er mor til de her fantastiske børn. Da jeg startede på masteren, havde jeg 2, nu har jeg 3. Derudover så har den erfaring, jeg har fået med at arbejde, prøv lige at køre lidt op, Christina. Den erfaring, jeg har fået fra mit arbejde som i virkeligheden som mor for at kæmpe for at finde svar for sine børn, har ledt mig til, at jeg i dag arbejder hos Thermo Fisher Scientific, hvor jeg er seniorforsker, og jeg sidder som Patient Partnering Manager, hvor min rolle det er at sikre partnerskaber mellem medicinalvirksomheder, biotech-virksomheder og klinikere og patientforeninger og deres patienter og deres pårørende. Og på det her billede, der kan I se nogle af de ting, nogle af de steder, jeg har talt og undervist i. Man kan sige, at det sundhedsantropologien gav mig, det gav mig en indsigt i, at de ting, vi identificerer som huller og som undringer, som familier, der er pårørt af sygdom, faktisk på mange områder kan være enormt vigtige for klinikerne at vide, men også for industrien. Så jeg fandt ud af, at det, som jeg før havde set som, det er nok bare mig, der ikke forstår, hvordan tingene hænger sammen, faktisk mange gange var et forskningsspørgsmål, der var nødt til at blive stillet. Og når man arbejder inden for sjældne sygdomme, så er det meget sjældent, der er penge til det forskningsspørgsmål, som man render rundt og har i sit hoved. Så jeg fandt ud af, at hvis vi i stedet for at tænke penge, i stedet for at begynde at opfordre de her forældre, der sidder og er påvirket af deres barn er syg, opfordre dem til at bringe deres kompetencer ind, og vi ligesom får motiveret de få læger i verden, der er inden for den sygdom, så lige pludselig var vi faktisk i stand til at bringe så mange kompetencer i spil, at vi kunne drive forskning fremad, uden nogen penge overhovedet. Og det var det, der simpelthen blev starten på min karriere. Og hvis du kører lidt ned, så kan du se, at det her det er den pitch, de bruger i Thermo Fisher Scientific, når de præsenterer, hvem jeg er. Jeg er mor til børn med en sjælden sygdom. Jeg er patientadvokat, og så er jeg forsker med særlig fokus på patient-centered science. Jeg er broen mellem patientforeningerne, industrien og vores klinikere og vores forskere i den her CRO, som jeg arbejder i. Jeg laver citizen science, hvilket bliver kaldt borgerskabt forskning, det vil sige at opfordre de mennesker, jeg er omkring, til at stole på, at deres erfaringer og deres øjne er i stand til at identificere ting, der er værd at undersøge. Jeg har vundet priser i EU for mit arbejde som patientadvokat og for særligt mit fokus på patientdrevet forskning og community-drevet forskning. Hvis du kører lidt ned, så er der en oversigt, som de også bruger i Thermo Fisher til at fortælle, hvad det er, jeg har lavet. Jeg leder sideløbende med, at jeg tog min master. Så fik jeg at vide af min børns læge på UH, at hvis det var, at vi nogensinde skulle finde ud af, hvad der var galt med min søn, så var vi nødt til at have større datamængder. For at kunne få de her datamængder, så var jeg nødt til at starte en patientforening, fordi det var der ikke andre, der gjorde. Så jeg startede en patientforening sammen med ham. Og i dag, der har vi omkring 2.000 familier fra næsten 90 forskellige lande. Og det er den her patientforening, som er vores data hub, og hvor mine medforskere de sidder. Jeg vandt prisen i 2022 for at være årets patientadvokat i Europa. Har været indstillet til nogle forskellige priser. Jeg sidder i European Medicines Agency som patientrepræsentant for patienter med sjældne endokrinologiske sygdomme. Så har jeg været med til at udvikle anbefalinger til Europaparlamentet inden for den policy, der skal laves inden for sjældne sygdomme i 2030. Jeg har været med til at grundlægge forskningscenteret på OUH, der hedder FORSAP, som er et forskningscenter lavet for at skabe et paradigmeskift i forskning, så i stedet for at vi laver forskning for patienterne, så laver vi forskning med patienterne. Og det var muligvis noget af det, Tanja hun har beskrevet. Det forskningscenter blev jeg ligesom headhunted til at starte op sammen med Astrid Jansen, som var en professor, der blev hentet ind fra Holland. Så bliver jeg brugt som subject matter expert i rare diseases. Så fra at jeg startede fra at kæmpe for mine børn, udviklede det sig til at kæmpe for børn med lav blodsukker, til i dag ligesom at være talsperson i Europa for patienter med sjældne sygdomme generelt. Så der har jeg været nede og repræsentere patienter med sjældne sygdomme i Europaparlamentet ved en åbningstale dernede på Rare Disease Day.
Og så sidder jeg from 9 to 5, som er mit rigtige arbejde. Der sidder jeg som Patient Partnering Manager i Evidera PPD, som er en del af Thermo Fisher Scientific. Og det vi egentlig laver, det er, at vi er en CRO, Contract Research Organization, hvor det er, når pharma de har et produkt, de gerne vil have udviklet, så kontakter de en stor CRO for at lave de kliniske forsøg. Jeg sidder i vores Patient-Centered Research Division. Så i og med FDA og EMA, de har lavet en masse retningslinjer omkring, at hvis de skal have et drug, der skal komme igennem godkendelse, så skal de kunne dokumentere, at der har været patienter og pårørende med i processen som medforskere. Og der er jeg ligesom den bro, der skal sikre, at det faktisk kommer til at ske, og at vi gør det på en etisk forsvarlig måde, og en måde, der er meningsfuld, og ikke bare tokenism, hvor vi inviterer patienter ind i aller sidste fase for at gennemse noget. Der er ligesom vores stemme inde i den proces, og der var en meget, meget sær profil at få ind, fordi jeg er ansat på et ekstremt højt seniority level, med meget lidt uddannelsesmæssig baggrund, og meget lidt erhvervsmæssig baggrund. Så jeg er simpelthen blevet ansat med den idé, Den er her ikke at, nu. at vi Men faktisk... vi bor sammen og sådan noget. Hvad? Undskyld, vil du okay. Ja, jeg har. Tak. Men med den tanke, at hvis vi rent faktisk skal være patient-centered, hvad så hvis det er, vi ansætter en, der faktisk identificerer sig selv mere som en patient og pårørende, end som en forsker? Og det har været noget af det, der ligesom har skabt mit mentale forvirring over at skulle præsentere, hvad laver jeg på sundhedsantropologien? Fordi ja, jeg er ansat som forsker, men jeg er faktisk primært ansat som mor, som patient og som pårørende. Og hvis vi går videre, så har jeg lavet en lille tidslinje for at give jer et overblik over den udvikling, der har været i mit liv. Jeg starter op, som I kan se, jeg tager en bachelor i pædagogik. Jeg arbejder som fotomodel ved siden af. Jeg troede egentlig, at jeg skulle bruge noget tid på det. Men i 2014, der kom Nora. Og Nora, han var 2 dage gammel første gang, at han blev fundet i bevidstløs tilstand med blodsukker på 0,8. Han var meget, meget syg. Blev kort tid efter udskrevet. Vi fik at vide, at det var en midlertidig tilstand. Og han var hjemme et år, hvor vi ikke troede, at han var rask. Men da han var 1,5 år, der har han et krampeanfald, som viser sig at være krampeanfald forårsaget af lavt blodsukker. Og der bliver han senere indlagt eller henvist til Odense, hvor han blev diagnosticeret med uforklarligt lavt blodsukker. Og i 16, der føder jeg Savannah, og i 18, der bliver Savannah indlagt, og hun bliver diagnosticeret. Og så går vi videre til 2019, hvis du scroller lidt ned. Jeg starter min master, efter jeg har fundet ud af, at jeg selv er syg, og jeg starter sideløbende Ketotic Hypoglycemia International op, som er en global patientforening. Den bliver startet sammen med børnenes læge Henrik Kristisen i Odense, og Jakob Petersen, som er professor, og som i dag leder alt global research på Novo Nordisk. Det var en meget, meget sjov historie, hvor jeg søgte råd på en Facebook-supportgruppe og ledte efter andre forældre, der havde børn med diabetes, og kun med lavt blodsukker, for jeg troede, mit barn havde diabetes. Jeg forstod ikke så meget på det tidspunkt. Og der var der en mand, der hed Jakob, der rakte ud til mig og spurgte, om jeg havde brug for hjælp til at forstå, hvorfor mit barn ikke havde diabetes. Og det ender med en meget tragikomisk situation, hvor jeg fornærmer ham voldsomt og spørger, hvad han egentlig tror, han ved om noget som helst. Og han ringer så, eller beder mig så om at google hans navn, og så finder jeg ud af, okay, du er rent faktisk Jakob Petersen fra Novo Nordisk. Og han ringer mig op og griner helt vildt meget og siger, at han gerne vil hjælpe mig med at forstå, hvad der er mine børn, de fejler. Og det ender med, at det bliver et partnerskab, som vi stadig har den dag i dag. Han bliver min mentor, og han opfordrer mig til hver gang, at der er nogle ting, jeg ikke forstår. Så lærer han mig at søge i den medicinske litteratur. Og det første forskningsprojekt, vi startede op sammen, det startede vi op, mens det var, at jeg var på min master. Og det havde til formål at undersøge, om hunde kunne bruges som et teknologisk hjælpemiddel til at lugte lavt blodsukker hos børn, fordi de blodsukkermålere, der var på markedet på det tidspunkt, ikke var gode nok, hvilket havde resulteret i flere livstruende situationer for særligt min søn. Og det var det første forskningsprojekt, jeg rigtig blev involveret i og ledte i 2019. Og ja, i 2020, kommer den formelle registrering af patientforeningen. Jeg får min master, og til det skal jeg præsentere lidt omkring mit masterspeciale, fordi det ligesom har defineret den måde, jeg er gået til forskning på efterfølgende.
Mit masterspeciale handlede om tillid og mistillid, og jeg ønskede at belyse, øh, hvordan det påvirker forældre og sundhedsprofessionelle, når der har været en mistanke om, at forældrene de har skadet deres børn. Så her kommer vi ind i et ret følsomt emne, som der er mange, der er meget berøringsangste overfor. Men nogle gange er sundhedsprofessionelle nødt til at tænke, er der noget her i den her forældre-barn-dynamik, vi skal være bekymrede for. Hvis du scroller lidt ned. Det der er problemformuleringen, som viser, at det handlede virkelig meget omkring, hvad har mistillid og tillid af betydning for forholdet mellem forældre og de sundhedsprofessionelle, når først der har været en mistanke om, at forældrene skadede deres børn. Og hvis du scroller ned, så havde jeg mange overvejelser om, at jeg skrev mig selv ind og studere sin egen kultur. Og det tog lang tid, før jeg endte der med min vejleder om, at det her det er okay. Fordi det var så følsomt et emne, og grunden til, at det var følsomt, det kan I se. Hvis du går lidt længere ned, Stina. Det er adgangen til feltet. En meget ikke italesat del af at udrede børn, der har uforklarligt lavt blodsukker, det er at undersøge, om forældrene sulter børnene. Så det er ikke noget, der italesættes, så det var noget, jeg læste i journalen, mens det var, at jeg tog mit masterspeciale, hvor der stod, at det var blevet udelukket, at det ikke var Münchhausen by proxy. Så der stod jo, at jeg var frifundet for mistanke, og at børnene de formentlig havde en ukendt metabolisk sygdom. Og der tænkte jeg, det er virkelig mærkeligt det her. Okay, jeg kunne mærke på mig selv, at jeg havde svært ved at indgå i de her snakke med børnenes læger. De kiggede på mig, som de plejede. De vidste ikke, at jeg havde kendskab til, at de havde udelukket Münchhausen by proxy. Men jeg kunne mærke, at min tilgang til dem havde ændret sig, og det blev jeg virkelig nysgerrig på. Og hvis du så scroller lidt ned. Derudover, så var jeg på det tidspunkt også forsker, kollega og patientleder. Jeg er på det tidspunkt, der ledte et forskningsprojekt om hunde kunne lugte lav blodsukker. Så jeg havde adgang ligesom til at identificere mig med patienterne og de pårørende, som i det her tidspunkt ofte var dem, der havde været mistænkt. Men jeg identificerede mig i lige så høj grad med lægerne og forskerne, og jeg kunne sagtens se, hvorfor de her mistanker, de ligesom skulle være en del af udredningsprocessen. Så jeg identificerede mig også med de sundhedsprofessionelle informanter, som jeg skulle ind og arbejde med. Så det var ligesom mit speciale, der for første gang dykker ned i noget, der minder om autoetnografi, hvor det er, at vi bruger os selv og studerer os selv. Og mit speciale var en meget hård proces, og jeg vil sige, at det kræver, at man har et bagland, og det kræver, at man har mulighed for at gå til psykolog efterfølgende, hvis man dykker ned i noget, der ikke før har været bearbejdet. Så det var en hård proces, og det var heldigt, at jeg fik afleveret. Der var nogle processer undervejs, hvor jeg ikke lavede særlig meget andet end at græde under en dyne. Men det var min indgangsvinkel til forskning. Det var, hey, lad mig tage nogle ting, jeg undrer mig over mit private liv, og lad mig undersøge det. Og det har jeg så taget videre i mit arbejde, hvilket jeg kommer til at tale lidt mere om senere. Men der skete en masse ting i 2020. Jeg kommer ind i Eurotis og skal være med til at udvikle de her anbefalinger for, hvordan det er, vi ønsker, at fremtidens politik skal se ud inden for sjældne sygdomme. Jeg træder ind i EMA og sidder og prøver at være patientpartner og patientrepræsentant. I den kontekst, det er første gang, jeg ligesom stifter bekendtskab med drug development. På det tidspunkt er der ingen industri. Vi har ikke nogen behandlinger for vores sygdom. Så der er ikke nogen stærke industripartner på spil her. Så det var første gang, jeg træder ind i den kontekst. Og hvis du scroller lidt ned, så bliver jeg udvalgt til at deltage i European Health Parliament, hvor vi sad og diskuterede omkring, hvordan er det telemedicin og patient-centered care kan bruges til at skabe fremtidens sundhedspolitik i Europa. Mit første regulære betalte job var i Komiteen for Sundhedsoplysning i 2021, hvor jeg træder ind som projektkoordinator. Og det gør jeg simpelthen baseret på min LinkedIn-profil. Jeg har brugt LinkedIn en del til at netværke med forskere rundt omkring i hele verden inden for lav blodsukker, og været god til ligesom at dokumentere og kommunikere ud, hvad det var, jeg oplevede i min dannelsesrejse som professionel. Og der var der nogen, der så, at jeg var god til at kommunikere internationalt. Og der sad jeg som projektkoordinator for enheden for internationale forskningsprojekter. Og hvis du så scroller ned, så i 21, der sker mange ting. Vi begynder at indse,
at det faktisk er os som patienter og pårørende, der har adgang til den største datamængde inden for den her sygdom. Så vi begynder at, for det første ser vi, at det, der er publiceret i den medicinske litteratur, overhovedet ikke stemmer overens med den oplevelse, vi har som forældre af den sygdom, vores børn har. Så vi samler et Scientific Advisory Board, som er de bedste eksperter fra hele verden, de bedste klinikere, som faktisk har skrevet den litteratur, der var publiceret. Og så fortæller vi dem, det stemmer ikke overens. Der står det her, det er en benign condition, som du kommer til at vokse fra efter skolealderen. Men her oplever vi børn, der både kramper og er hjerneskadet og dør, og voksne mennesker, der har den her diagnose. Så det stemmer ikke overens. Vi er nødt til at omskrive den medicinske litteratur. Så det var vores første projekt, det var at lave et literature review og beskrive, at vi ser en ny fenotype, altså at hele den her sygdom, der har været under en hat, faktisk skal inddeles i 2 hatte. Og da der ingen funding var, så sagde de, jamen vi vil gerne hjælpe, men vi har ikke tid til at skrive den. Og så sagde jeg, det er lige meget, vi finder ud af det. Så gik jeg på Google, mens jeg tog den her master og tænkte, hvordan skriver man en forskningsartikel? Og det vidste jeg ikke så meget om. Så rakte jeg ud til vores familier i vores patientforening, og så var der en masse, der meldte ud, hey, vi kan godt hjælpe. Der var en, der kendte et referencesystem. Der var en, som ikke kendte noget som helst, men som havde tid. Så var der en, der var psykolog og vidste en lille smule. Og så googlede vi os frem til how to do this. Og vores referencesystem endte med at være os, der havde sådan et kæmpestort skrivebord, vi havde et billede af, og så rykkede vi rundt på referencerne til de forskellige sektioner, fordi vi forstod i virkeligheden ikke helt at bruge det der referencesystem. Men det endte med, at efter mange år, så bliver den publiceret Towards Enhanced Understanding of Idiopathic Ketotic Hypoglycemia, hvor vores patientforening også bliver introduceret. Så holder vi den første konference, og vi vidste heller ikke, hvordan man holdt en konference, men det gik faktisk rimelig godt. Så vi havde mere end 1000 deltagere fra 65 forskellige lande virtuelt. Vi havde heller ikke nogen penge, så der var heller ikke rigtig nogen penge til noget, men det var sygt godt, og som I kan se, så havde vi en grafiker, hvor alt så topprofessionelt ud. Det var super skarpt, men alt er drevet af frivillighed. Og nu vil jeg så præsentere et af vores forskningsprojekter, som er nok det forskningsprojekt, der har fået mest omtale. Det her, det er Ragnar. Ragnar, han bor på Færøerne. Og hvis du scroller ned, så kan du se, at Ragnar, han har Down syndrom. Og hvis du scroller endnu mere ned, så kan du se, at Ragnar, han har også idiopatisk ketotisk hypoglykemi. Og det var det første, og det er noget af det, Jakob, min mentor, han taler om hver eneste gang, når han taler omkring, hvorfor han har et partnerskab med mig. Det er, hvis du scroller lidt ned, og jeg ved faktisk ikke, nej, nu er det en PowerPoint, men så hvis du scroller lidt mere ned, så har vi en poster, som beskriver vores forskningsproces, og jeg går den lige igennem tegning for tegning. I starten, der var der mig med mine 2 syge børn, så starter jeg en patientforening, fordi det er der behov for. I min patientforening får jeg lige pludselig et opkald fra Austin, fra USA, som siger, hey Danielle, har du set, hvor mange små børn, der er henne med Down syndrom? Jeg siger, nej, det har jeg ikke. Mine børn har ikke Down syndrom, så det har jeg ikke set. Så kigger jeg på billederne af præsentationsrunden og ser, at der er så mange små børn herinde, der bliver præsenteret som, at de har Down syndrom og lavt blodsukker. Så tænker jeg, det er super mærkeligt. Vi kontakter vores seniorforskere i vores advisory board og spørger dem, om de kender til en sammenhæng. Det gør de ikke, og de var overbeviste om, at hvis der var en, så havde de vidst det, så der var ingen grund til at gå dybere ned i det. Så ringer jeg til Jakob, og Jakob han siger, det lyder lidt mærkeligt. Lad os lige gå ned i litteraturen igen. Der var intet at finde. Så siger han, okay, sæt den på hold, og hvis det fortsætter, så presser vi den igennem. Og en måned senere, så ringer jeg og siger, der er lige kommet 2 flere børn ind med Down syndrom. Og så siger han, fedt, så rykker vi. Så lavede vi et survey, vi lavede udkast til et survey, vi kontakter de her scientific advisors, og fortæller, vi laver det her survey, I må være med eller lade være, vi gør det. Så sender vi det ud til patientforeninger i hele verden, og dataen kommer så tilbage. De fleste af vores senior advisors, de er med på det her projekt. Og da de resultater, vi får tilbage, ender med, at vores senior advisors, de sidder bare og tænker, what? Hvordan kan så mange små børn med Down syndrom have været indlagt med lav blodsukker, uden at vi ved det? Og det ender så med, at de bliver så nørdet og opstemt over, at wow, der kan faktisk være noget her, vi ikke ved, at de dykker ned i dyre studier og finder en potentiel sammenhæng, at man finder ud af, at mus med Down syndrom ikke har det depotrum i leveren til at ophobe depotsukker, så når blodsukker bliver lavt, raske mennesker vil kunne frigive sukker fra leveren. Men de her mus, de havde ikke noget depotrum, så der var ikke noget sukker at frigive af. Så lige pludselig ville man have en forklaring på, hvorfor det er både, at børn med Down syndrom vil få lavt blodsukker, men så lige pludselig også vil vi kunne forklare, hvorfor de spiser intuitivt meget. Det har man ikke før kunne forklare. Hvorfor bliver de overvægtige?
hvis de render rundt med lav blodsukker, så er mennesker med Down-syndrom kendt for at være ekstremt intuitive på deres kroppe og deres følelser og alt. Så er det mest intuitive, vi gør, det er, at vi spiser. Det skrev vi op i en forskningsartikel, og det blev publiceret, og det gik viralt. Så det har været The Today Show i USA, det har været på Apple News, det har været all over. Og det, der var historien her, det var at særligt, at det var Austin, der connectede de her to dots, som ingen andre før havde set. Og jeg husker et møde på vores Scientific Advisory Board, kort tid efter, hvor en af vores topforskere, som har skrevet guidelines for lav blodsukker i USA, han siger, Gud, så det er derfor, min datter lugter af ketose om morgenen. Og siger, hvad snakker du om? Så viser det sig, at han har en datter med Down-syndrom, og han altid har tænkt over, at det var mærkeligt, at hun lugtede af ketose. Men okay, impressive. Så det er et eksempel på patientdrevet forskning, hvor det er, at i stedet for, at det er klinikerne, der leder det og inviterer patienter ind, så er det patienterne, der leder det, og så inviterer vi andre klinikere med ind. Så hvis du scroller lidt ned, så kan du se, at det her projekt har vundet to forskellige priser, og det bliver brugt som et teaching example på Novo Nordisk, om hvorfor det er, vi er nødt til at merge research and development og vores samarbejde med patientforeninger, fordi nogle gange har vi blind spots, vi simpelthen ikke kan se som klinikere. Så mig og Jakob underviser rundt omkring på forskellige steder omkring det, men særligt for senior leadership, når det er, de skal tænke strategi i forhold til samarbejde med patientforeninger. Og hvis du scroller ned, så kan I se, at så fortsætter vi videre. Jeg slutter min ansættelse i Komiteen for Sundhedsoplysning, fordi jeg bliver kontaktet af Kim Brixen, som desværre er død i dag, men som var medicinsk direktør på UH. Og han ønsker, fordi han har hørt omkring mit samarbejde med Henrik, børnenes læge, som sidder på UH, han ønsker os at lave en ny måde at arbejde på UH. Han ønsker at inspirere til, at vi skulle dykke ind i de her lidt mere ekstreme patientsamarbejder. Så han spørger, om jeg vil hjælpe med at starte Forza P op, hvilket jeg gør sammen med Astrid. Og mens jeg er der, så kan du scrolle lidt ned, så bliver jeg headhunted til den stilling, jeg er i dag, hvor jeg sidder hos Thermo Fisher Scientific. Og det gør jeg, fordi der var en Novo-forsker, der hørte en podcast, hvor mig og Jakob vi talte omkring de her partnerskaber med patienter og pårørende. Og Jakob han virkelig beskrev, hvordan han i starten havde troet, det var ham, der skulle være min mentor. Og i processen så indser han, at det faktisk er mig, der er hans mentor. Og at hele hans view på forskning fuldstændig har ændret sig, efter han har fundet ud af, at vi faktisk sidder ofte med nøglen til de spørgsmål, ingen andre kan besvare. Så jeg blev headhunted til at sidde som Senior Patient Partnering Manager her, og arbejder med de største farmavirksomheder i verden for at sikre, at vi har patientpartnerskaber fra start til slut på vores kliniske forsøg og på alt andet forskning, vi laver. Samtidig har jeg min patientforening og 3 fantastiske børn, og jeg er færdig. Wow. Det gav næsten mening. Tak. Tak, det var det. Jeg har ikke mere at sige. Jamen altså, det var jo fantastisk. Ja, jeg vil lige sige en praktisk ting, Danielle, det var, altså vi skulle have haft mange flere timer til det her. Jeg har forsøgt at extende den tid, vi har her på Zoom-opkaldet, så vi kan fortsætte med vores Q&A. Sorry. Så Hanne, du overtager bare. Ja, men Christina, jeg tænker, jeg kan lige komme med et par kommentarer, men ellers så handler det også om at åbne op, ikke? At Ja. andre folk skal få lov at sige noget nu, men jeg vil da også starte med at sige tusind tak for de her fantastiske oplæg, som jo kun bekræfter, hvor enormt bred en vifte det er for mange ting, folk beskæftiger sig med, kan komme til at beskæftige sig med, når man har taget en master. Så der er ikke nogen lette svar på, hvad det er, man kan med den, og hvordan man skal bruge den. Jeg sad og tænkte på, at nu er det godt at høre, at der er lidt mere tid, fordi jeg synes, det vil være godt at følge op på nogle af Tanjas afsluttende spørgsmål. Jeg synes, det er interessant at høre, Tanja, du siger, at på den ene side, så savner du det enormt meget, og har følt, at der ikke har været plads til dig. På den anden side har du alle de her gode eksempler på, at du faktisk synes, du anvender det både i undervisning, men også i forhold til at være opmærksom på relationer og bage kager, eller hvad, eller måske er det mig, der kobler lidt for meget til antropologien der.
Men jeg synes, at din kommentar omkring det med, at det er der, men du savner det, og din bluse er vigtig. Ikke mindst fordi du siger, hvad kan vi så gøre, og hvordan kan vi bygge videre på, og hvordan kan vi få et netværk. Og det synes jeg kunne være godt, hvis der var lidt tid til at diskutere, fordi forestiller mig jo, at nu sidder jeg også selv i bestyrelsen af selskabet for sundhedsantropologi, er jo et forsøg på at skabe det her netværk, og det er jo en stor diskussion, hvad sådan et selskab skal, og hvad der skal være af aktiviteter. Men vi vil jo vældig gerne også have input og idéer til, hvordan man kan, og hvordan man måske også kan være med til at skabe mindre netværk, eller mere sådan arbejdspladsbaseret netværk. Eller, jeg synes, det kunne være interessant at få nogle flere kommentarer fra andre på, hvad det er, man savner, og nogle forslag til, hvordan man kan skabe det, og måske også bruge selskabet til at skabe det, eller give selskabet noget input til, hvad der kan gøres. Øhm, Katarina, det var dejligt at høre. Jeg har jo aldrig rigtig hørt, siden du blev færdig. Jeg var med i de indledende processer. Det er specielt rigtig, rigtig øh, flot og spændende analyse af, hvad der foregår. Og rigtig fin illustration af, hvordan astrologien kan være med til at skabe opmærksomhed på noget, ikke i talesat. Øhm, jeg kom til at sidde og tænke på, da du fortalte om det, hvor meget du så har talt, den i talesættelse, du så er med til at lave her, om I så også har talt med hinanden som våger, og hvad det gør for dine medvåger, om det er en i talesættelse, I så kan bruge i forhold til, hvordan I så også planlægger, udfører og videreudvikler det her med vågetjenesten. Øhm, og til Daniela vil jeg sige også fantastisk at få lov til at høre den rejse, du har været på. Jeg mener også, jeg havde dig på metodekurset, ikke? Og hørte om de Jo, første ja. indledende øvelser til specialet, men så bliver jeg jo koblet af, hvis ikke jeg er vejleder, så jeg ved jo heller ikke så meget om, hvad der er sket siden da. Og hvor er det der er også en fantastisk rejse at høre om. Og jeg tænkte, der er jo ingen tvivl om, når man hører dig, at den største drivkraft her, det har jo været dig og din motivation for mange af de her ting. Så vil vi jo rigtig gerne tro på at tale om i den her sammenhæng, hvilken rolle masteren og antropologien også har spillet i det. Og når jeg hører dig tale, så tænker jeg, kunne få lov at kommentere på, om jeg hører det rigtigt. Men for det første er det der måske med at blive opmærksom på betydningen af patienten og patientcentreret forskning. Men handler det også om, at få sådan en uddannelse, så er med til ligesom at give dig et sprog for at kunne deltage i nogle af de her debatter, er også to at tage en stemme, ikke kun fordi at det antropologiske sprog, men bare det er også ligesom at netop få en akademisk uddannelse, men så bliver det så også et sprog, der gør brug af nogle antropologiske forståelser. Det giver dig også, som jeg kan høre, noget, der måske har været vigtigt, at det med at få lidt mere indblik i den akademiske verden, har gjort, at du har kunne tale med at tage den her dialog med forskere, måske på en anden måde. Så det ligesom er sådan nogle, der er selvfølgelig noget helt grundlæggende forståelse i antropologien omkring patienten og patientinddragelse og patientens positioner, men der er også på et andet niveau, at det at have taget masteren har været med til at give dig et sprog og en stemme. Er måske en af tingene, så jeg i hvert fald har tænkt, da jeg hørte dig tale. Men, men ja, det var bare lige nogle umiddelbare tanker for mig, for ellers tre jo meget forskellige og på hver sin måde dybt fascinerende beretninger om, hvad der kan ske, efter man har færdiggjort en uddannelse som den her. Men jeg tror bare, at vi skal åbne op, ikke Christine, og høre, om der er nogen, der har lyst til at spørge videre og kommentere på det. Eller skal vi lige give folk en chance på at svare på nogle af de ting, jeg har nævnt her? Ja, det synes jeg kunne være rart. Ja. Okay, så er det vel egentlig dig først, Tanja. Så hvad spurgte jeg dig om? Jeg spurgte vel egentlig primært, hvordan får vi skabt de her netværk, og hvordan kan vi bruge selskabet til det? Ja, det er et virkelig godt spørgsmål, for jeg tror, jeg stillede spørgsmål, fordi jeg ikke selv kendte svaret på det også. Så jeg er ikke rigtig helt klar over, hvordan man kunne skabe det. Men man kunne da håbe på, at der i hvert fald, nu ved jeg ikke, hvor mange I har i selskabet, der er MSA'er, men at der kom flere med. I har været gode til at reklamere for det, da vi var færdige sidste år. Men at I hvert fald husker at blive ved med at reklamere for det, og ligesom udbrede, hvad det her netværk kan. Mm. Men jeg tænker også, at du må meget gerne bidrage også her, Christine. For Ja. en ting, jeg tror faktisk, der er jo faktisk ret mange, der er medlem, ikke? Men det er jo Mm. noget med, at der så skal være aktiviteter, om det du efterspørger, noget af det, som jeg ved andre
foreninger har haft omkring noget fyrværksmøder, og man sørger for at mødes i, hvad kalder jeg det? Hvad hedder det? Og mødes efter arbejdstid. Mm. Øh, Hvad er det, vi kalder dem, Christina? Vi har siddet og talt om det. Ja, altså fyraftensmøder for eksempel, eller Aftensmøder hedder det, ja. at det Og skal det ligge er på et et eller andet med at tidspunkt. sørge Ja. for at arrangere nogle mindre grupper i netværket, så man kan mødes på tværs, om der er brug for det, eller hvad det er, folk synes, der kan være godt. Og det behøver ikke kun at være dig, der svarer, Tanja. Jeg tænker også bare, nu vi sidder her, så kunne det være rart også at høre nogle andres kommentarer til det. Det synes mig, om Daniela forsvandt. Skal lige ind i rummet igen. Ja, jeg kan bare knytte en kommentar til fra Dansk Selskab for Sundhedsantropologi, at altså et oplæg som det her, det er jo så fantastisk og så inspirerende, og hvor vil jeg ønske, at vi kunne dele det med alle, fordi det er lige netop det her, der italesætter det, vi måske savner, og også giver mod og inspiration til at inddrage antropologiske tanker og redskaber i praksis. Men jeg ved ikke, om der er andre, der har lyst til at byde ind med idéer til netværk, eller hvad vi er meget åbne i selskabet, og er der for jer. Altså, jeg tror måske godt, jeg kunne have også brug for et netværk af andre, hvor vi kan tale om, hvad er det for nogle udfordringer, vi støder på i praksis. Ja. Og jeg synes stadig, jeg kan have svært ved helt at beskrive, hvad er det, en sundhedsantropolog kan. Men når jeg sådan forsøger at beskrive, hvad jeg kan, så er det, at jeg kan empower folk til at se sammenhængen, og til at turde stole på, at de sammenhænge, de ser, de er relevante at tale om. Og jeg kan godt have brug for, ligesom Tanja siger, at nogle gange kan det sgu være lidt ensomt, når man render rundt med noget i rygsækken, som man bare helt vildt gerne vil have folk til at forstå og til at prioritere. Men at der ikke altid helt er nogen samarbejdspartnere og sparringspartnere, der forstår, hvad det er for nogle briller, vi ser det med. Og så også til Hannes kommentar. Jeg tror, at det, som masteren gav mig, det var, at det gav mig for rigtig meget for de forskere, jeg arbejdede sammen med, hvilket er virkelig trist. Men det gav dem en forståelse, en større respekt for, okay, nu taler jeg med en sundhedsantropolog, og ikke bare en mor, og ikke bare en pædagog. Men det gav mig i lige så høj grad troen på mig selv til, at hey, det her, det er relevant. Selvom der ikke er store medicinske studier, der viser, at der er en sammenhæng, så betyder det ikke, at der ikke er det. Og det gav mig virkelig den ballast til, at jeg kunne empower andre forældre til, at selvom de ikke har en akademisk uddannelse, så kan det godt være, at de kan se noget baseret på deres briller og deres erfaringer. Og det er nok den største glæde ved mit arbejde, det er at se andre mennesker lige pludselig turde stå op for sig selv og claime retten til at undre sig højlydt. Det er freaking fantastisk. Og jeg synes jo, jeg tror, du lige fik sagt, det er jo trist, det er sådan, eller du ved ikke, om jeg hørte forkert. Men jeg synes jo, det er en rigtig, rigtig vigtig pointe, fordi det har jeg også hørt andre sige i andre sammenhænge, at det jo også handler om at få lov at få et sprog, og dermed en tillid til at argumentere for nogle ting, som man måske egentlig godt fornemmede og vidste ofte, også som sundhed. Og nu som mor, siger du. Og det er jo en vigtig ting også at kunne tage med sig, ikke? I forhold til også at skulle have en samtale med læger, eller med andre med en anden autoritet i de sammenhænge, som man arbejder i. Der synes jeg, der er det ikke en lille ting at sige, at det er også det, vi giver folk med. Altså, der er faktisk et fagligt sprog for de her ting. Der er faktisk nogen, der har argumenteret for det og har forsket i det, og jeg kan godt holde fast på, at jeg mener, at det er vigtigt, ikke? Jo, men det jeg ønsker i det her paradigmeskift, som vi heldigvis arbejder hen imod, det er, at man ikke behøver at have et akademisk sprog, for at det, man siger, er relevant. At man ikke behøver at komme med en master i sundhedsantropologi, for at blive lyttet til. Og desværre ser vi bare ofte i kliniske kredse, at det er sådan lidt, men hvem er du, og hvad kommer du med af titler? Jeg er levet erfaring. Jeg bringer den levede erfaring med ind i det her, og det bør være relevant at undersøge og lytte til. Ja. Er der andre, der har spørgsmål? Jeg ved, der er kommet en kommentar om, at vi måske kunne tage initiativ til et netværk, hvor der er tid til drøftelser som det her, måske eller en studiegruppe,
Men det er da noget, jeg vil tage videre til selskabet. Og så lige en kommentar til Daniels oplæg, hvor du snakkede om, at det var patientcentreret forskning. Og det var sådan, tog mig lidt til hovedet, fordi det hele skal jo være patientcentreret forskning. Men det bliver det Ja, jo ofte ikke. Eller det bliver nej. en tokenism, at nå, Ja, så får vi en patientinteressegruppe med, og så har vi tjekket den boks af. ja, lige Øh, præcis. Ja, Det hvor bliver det sådan en skal være. checkbox øvelse, og så vil jeg også sige, der er kæmpe forskel på forskning, der drives af klinikere eller af industrien, hvor der er patienter med Ja. til at skabe den forskning og til at ligesom sætte retningen, og så på forskning, der drives og ledes alene af patienter, hvor vi har reviews af scientific experts. Mm. Og så lige en info, jeg har lagt et link i chatten, hvis man er interesseret i autoetnografi, fordi noget af det, der var allermest fantastisk ved det her samarbejde, har været, at vi har fået forskere og klinikere, læger, til at reflektere på deres egen levede oplevelse af at forske med en patientforening. Det er jo Mm. nærmest fuldstændig uhørt, at autoetnografi finder sin vej ind i medicin. Men her har vi simpelthen haft vores Scientific Advisory Board, der alle har reflekteret omkring konsekvenserne ved at hoppe ind i partnerskaber med patientdrevet forskning, alene drevet på frivillighed. Så hvis I er interesseret i autoetnografi, så vil I kunne finde en publikation der fra vores patientforening, hvor vi faktisk taler om nogle af alle konsekvenserne, rigtig meget af de negative konsekvenser ved at drive forskning på den her måde. Mm. Spændende. Ja. Skal vi give ordet til Katarina? Har du lyst til at kommentere på? Jamen, først og fremmest super spændende, inspirerende oplæg for alle sammen. Man bliver jo som at være tilbage i familien i gammel sommerhus igen. Man kan genkende mange af de her ting, så det er jo dejligt. Lige til dit spørgsmål, om jeg har talt med mine medvåger, og om det her kunne give ringe i vandet. Jamen, det gjorde det faktisk allerede under mit feltstudie. Og det var altså sådan en helt popcornsagtig oplevelse, at når jeg sådan havde interviewet måske 2 eller 3 af mine informanter, så var jeg med på et fællesmøde, vi har, hvor vi sidder alle sammen, og de plejer at være sådan lidt om, hvad der skete sidst, og bare videre. Altså, på en halv time, så endte det med at være sådan 2 timer, og altså, folk kunne slet ikke... Ja, de var blevet meget inspireret, mine medborgere, og havde mange refleksioner og spørgsmål, så bare i processen selv skete der noget, så det var vanvittigt dejligt, og også sådan en genkendelighed og en samhørighed i det, vi er i sammen som våger, at det sprog, de måske ikke vidste, var der, eller den der legitimitering, eller hvad hedder det, legitimitet i det, de går med og laver, at vi fik snakket om det. Så vil jeg lige sige i forhold til det der med måske at lave sådan en studiegruppe, eller en udbrydergruppe. Det synes jeg kunne være rigtig spændende. Altså, jeg taler om flere af mine med MSA-studerende, både Tanja og 2 andre, så det er dejligt at have den kontakt. Men jeg tænker i forhold til det der med at skulle sådan forklare, hvad antropologien egentlig gør, eller du skriver speciale om de døende, og hvad kan man bruge det til? At det der, som Danielle jo også lidt er inde på, der bliver en eller anden forventning, når her er det det palliative felt, om det kvantitative resultater og målbare effekter. Og det tager både tid, og det kræver en indsats at forklare værdien. Og der tænker jeg i sådan en gruppe, om man kunne lave, og nu må I ikke grine, men om man kunne lave en eller anden, ikke en workshop, men en pitch shop, så vi lærte faktisk at lave en pitch. Jamen, I love it. Vi skal have sådan en one-liner. Det ja, her, det er det, vi er. Det er det, vi gør, og det er det, vi ja, er fucking awesome til. Jeg ja. elsker det. Ja, så en pitch up i MSA-forum, yes. Så det var, hvad jeg lige tænkte, vi kunne... Jo, og så er jeg også blevet spurgt, om jeg vil holde et oplæg i større sammenhæng i Røde Kors Vågetjeneste Hovedstaden. Men fordi jeg blev opereret her i foråret, har det ikke lige kunne stable sig af benene. Jeg skal også skrive en artikel i Røde Kors blad, så der sker lidt på den vis. Nå jo, og så er jeg blevet refereret af en bachelorstuderende opgave på folkesundhedsvidenskab, så der er også noget tværfagligt her, som har skrevet om vågerne, hvor jeg er blevet citeret. Så lidt i de små, så man kan godt rykke og skabe ringe i vandet. Du er mega sej. Mm. Ja. Så vil jeg også sige, jeg var til et oplæg i dag fra det europæiske forskningsråd, hvor de talte om tværfaglighed og tværdisciplinære tiltag, og hvor vigtigt det er.
Og der er der ikke nogen tvivl om, at I alle sammen er tværfaglige. I sidder i et sundhedsfagligt felt, og så er der også antropologien, som kommer oveni. Og det er jo, altså jeg synes, det er en rigtig god idé med at lære og italesætte de sundhedsantropologiske redskaber, vi har. Jeg ved, klinikere har ofte svært ved at tænke på, hvordan deres adfærd kan påvirke, eller den impact, de kan have på patienter og på pårørende. Så hvis vi kan finde nogle ord for det og pitche det, det tror jeg vil være en styrke for vores faglighed. Ja. Ja. Er der andre, der har kommentarer til oplægget, eller I må meget gerne byde ind med, hvad I synes. Og tusind tak, Danielle. Jeg kan se, du er smuttet. Er hun smuttet? Hun skrev i chatten, at hun blev nødt til at gå. Jeg ved, at hun havde børnene derhjemme, som hun også skulle passe. Så Ja. ja. Men jeg håber, at, ja, at det er noget, folk kan genkende. Som sagt, så er den påvirkning, der kommer med forskningen, en vigtig del, og den patientnære forskning er super vigtig. Ja, men det kan være, folk er ved at begynde at trække sig lidt, tror jeg, Christina, men det ved jeg Ja, ikke, hvad du om jeg den synes sag. også, det var så fint, at vi havde mulighed for, at så mange af jer blev, fordi det gik lidt over. Men ja, ellers så vil jeg bare sige tusind tak, og Hanne, tusind tak for at moderere og komme med kommentarer og samle det hele op. Og så har vi i selskabet det næste Pift i hverdagen, som sagt den 5. november, hvor Susan White deltager. Og så er der også den workshop, som vi leder som en del af antropologiens dag den 23. oktober. Vi er ved at opdatere vores webside og håber at gøre den mere up-to-date og engagerende. Og der vil det også være rart, hvis man måske kan bruge den som en platform. Men vi er meget lydhøre i selskabet og hører gerne jeres kommentarer til, hvad vi kan gøre bedre og hvordan I kan blive involveret. Godt. Ja, ellers så vil vi sige tusind tak herfra. Hanne, tusind tak. Jamen, i lige måde. Og Tak for Tanja og Katarina og Danielle. Tak. Mange tak. Mange tak. Godt. Katarina, det gik da rigtig godt.